Går du og Markus så på samme næsseskole? Nej, jeg går på driller, han går på arkiv. Jeg kunne se, han spiste min risengrød. Det gjorde han ikke, og du kan altid lære noget nyt. Men altså, jeg vil gerne være nissemandens hjælper. Nissemandens hjælper? Det har du da aldrig sagt noget om. Jeg behøver vel heller ikke fortælle dig alt. Nej, men hvorfor vil du nu være det? Nå, det vil jeg bare. Men du skal jo lave helt vildt meget risengrød, hvis du skal kunne komme ind. Hvad ved du om det? Det ved jeg bare. Er det ikke rigtigt, Johan? Jo, det mener jeg nok. Der kan du selv høre. Du får ikke en chance. Nå, men så må jeg blive arkivnæst ligesom dig. For der skal man jo kunne lave helt vildt meget risengrød for at komme ind. Nå, det kunne du tænke dig. Ja, 5,12 kilo risengrød skal man faktisk kunne lave. Åh, du var så pinlig! Hvorfor dog det? Sagde, at de er helt vildt meget risengrød. Seriøst? Har I meget risengrød? Ja! Seriøst? Ja! Oj. Ja, man, så skal det være. Ej, det er godt! Hvad vil du gerne være, når du bliver stor? Det ved jeg ikke. Nå, jeg vil gerne være julemandens hjælper, eller model. Julemandens hjælper? Åh, det har jeg også tænkt på. Det lyder måske lidt dumt, ikke? Men jeg har også tænkt på at blive rensdyr. Det lyder da overhovedet ikke dumt. Men så kan du jo flyve med julemanden og besøge helt vildt mange huse. Men altså, tror du, jeg er pæn nok til at blive model? Ja, helt sikkert. Men jeg tror, det er meget sjovt at være rensdyr. Tror du, jeg er god nok til at være det? Ja, ja. Jo, kom, vi stikker afsted til Nordpolen. Op til julemandens hus. Ja, okay. Okay, lad os sige 10 kaner. Og hvis jeg nærmest standser, så smutter vi. 5 kaner. 10. 5. Okay, men hvis jeg nærmest danser, så smutter vi! Okay så, ja! Åh, fucking pingvin! Fuck dig! Åh, din dumme isbjørn! Fuck! Kom så, vi gør det! Gør vi det? Ja! Gik i stå, men jeg kan godt lige fikse det. Hvor skal I hen? Nordpolen. Nå, jeg skal til Grønland, men det kan tage rigtig langt. Altså, hvad fanden er det gang i? Nu er det rigtig klog. Nej. Men vi er så cool. Er det her skjult nissekamera, eller hvad? I kan godt glemme alt om det lift. Hvad læser du, min pige? Juleevangeliet. Det læste jeg også meget, da jeg var i din alder. Hvordan er den der? Der afgik en folketælling for kejser Augustus. Var det noget med nogen skulle tælles eller sådan noget pjat? Ja, så nissefar. Oh, all right. Okay, okay. Hvad sagde du så? Altså, jeg sagde, at du havde helt vildt meget risengrød på lager. Åh, fuck, hvor skod. Vil du med ud og køre en tur i nisseskuteren? Du kommer sikkert til at hænge på mig hele aftenen. Hvad? Du har sagt, du gerne har folk til at kunne lide din risengrød. Skulle jeg ikke Camilla? Hvad er der med Camilla? Hun har helt vildt gode smagssanser. Ja, men hun er 100 år gammel. Og så kører hun på snescooter. Det kunne sgu da være meget godt for dig. Som om. Risengrød. Dakkernes. Hvad fanden er der gang i? Hader dig. Så slap dig over. Nå, svært. Hvad fanden er du gang i? Du har gang i. Stop, piger. Hvad har I gang i? Det er jo midt i juletiden. Det kan du spørge Elin om. Åh, jeg er så pisse træt af det her. Jeg har været op hele natten og lavet alle steg. Hvad var der om den her gang? Hun tog det sidste risengrød.
Hun tog det sidste risengrød. Ej! Du skal over højre rundt, ikke venstre. Det er altså, meget bedre. Det er rigtigt nok. Lyt til Markus. Markus er en klog nisse. Det er meget bedre for risengrød, altså. Okay. Du har nogle dygtige armsving. Hallo, Bolli! Hvorfor så du det? Jeg sagde noget forkert til at snakke. Vi tager det lige forfra, fordi du sagde... Hvad sagde hun? Jamen, hun sagde, at Jessica er helt meget risengrød for land. Eller, det er hende selv, der siger det jo så. Ja. Det er jo ikke så. Jeg tror, hun siger... Jeg er lige risengrød! Ikke med risengrød! Hvad så ramt du? Vi er ikke færdige! Hvad fanden skal jeg lige der se? Men hun går på drillsknisse og et eller andet. Drillenisse skole. Ej, jeg synes det er svært. Nej, det kører meget godt, det er fint. Vi tager det forfra. Hvad laver I? Det er jo jul. Det kan du spørge en om! Jeg er så pisse træt af det her. Jeg har været op hele natten og lavet alle steg. Jeg har været op den her gang. Det er bedre for risengrøden. Sådan... Har det folk? Det er rigtigt nok. Ej, det er fedt! Hvorfor? Hvad fuck du gang i, Anna? Så slap dog af! Hvad er det, du har gang i? Altså, tag lige af! Ja! Slap af, det er jul! Okay, prøv lige at vende billeder. Hvorfor er det så besynderligt? Hvad fanden er du gang i? Jeg hader dig! Jamen, så næste står af! Ej, Ida, kan du ikke lade være med at sige det? Hvad billeder med? Hvad laver I? Ej! Hvad er det, jeg siger? Jeg er så skæg! Det er så skæg!